Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at hvis jeg kan finde det. Jeg kommer til at bruge alle de her keys. Alle. Det er 1000 et eller andet. Det er 22 millioner, så jeg håber I kan like sådan eller sådan. Jeg kan få nogle penge, og så kan jeg bruge på flere Robux, og så kan jeg lave flere videoer. Bye bye. Okay, er I klar? Okay, jeg tror der kommer en huge animation, når man åbner den. Eller så kommer sådan en der, man kan få sådan en hus, der er ikke så stort. Jeg finder min lucky pits. Nej, jeg gider ikke den der på. Nej, jeg gider ikke den der på. Så de her 4. Der er så meget. Det bliver sidste tur, så. Okay. Kom nu, jeg vil så gerne. Let's get it. Nej. 92. 5000 skis tilbage. Jo. Jeg kan lige gå herinde. Like der, det er sådan en crazy deal, den her. 1600 Robux, så får man 3 æg. Det er sådan et eller andet 120 millioner. Og normalt går til der. Og så får man dem her. Det er fucking 300 millioner hver. Og dem som man, jeg tror man kan lave en YouTube der. 300 millioner, like, det er en fucking god deal. Nej, man kan ikke sige nej.